skal lave i. Okay, så vi laver det ikke selv. Yes. Og yes. Det er sådan her. Mhm. Okay, så her der har vi det der procent der, og der var 5 forskellige, at de skulle være lige fordelt, så det må give 0,2 til hver. Det er vores hypotek. 0,2%, ikke? Ja, den optager. Ja. Vores nulhypotese er, at det er ligeligt fordelt. Ja, og her der har vi så de, jeg kan sige observerede. Den observerede værdi. Og for den røde. Her har vi så forventet. Ja, for den røde Er den 9. 9. For den blå er den 7. 7. Og du har også bare lavet remix. 19. 15. 10. Okay. Og forventet, det må jo så være, ja, det skal være lige andelen så ganget med det samlede antal. Så den der. Sådan der. Skal jeg? Yes. Så afvigelse. Og der har vi jo så, det er altså den forventede forskellen på den forventede observation i anden divideret med den forventede, ikke? Yes. Og det skal siges, at Lukas Bakker og Lukas Mengård er fraværende. Ja. Og vores key i anden er så summen af de. Jamen alle der. Det er jo det. Vores afvigelse er, fordi vi har 5, så må den være 4. Vores, hvad hedder det ikke afvigelse? Frihedsgraden. Ja. Der er 4 frihedsgrader. Og, okay, så nu starter vi kasse. Så laver resten. Så finder vi ud af, hvor meget den afviger på vores den der graf der. Yes. Okay, vi bruger den der formel der. Vi finder noget sted herinde, tror jeg, ikke? Nej, man skal bare skrive. Key 2, CDF. Ts 0 til og vores key anden, den er 8. Og vi har 4 frihedsgrader. Så 90. Så den er ikke signifikant, siden den ikke er under 5%. Ja. Her Rasmus, vi glemte at sige 1 minus, og det har vi gjort nu. Så nu har vi fået, i stedet for 90, så har vi fået 9. Men det er alligevel ikke en signifikant afvigelse, fordi at vores grænsen vejer på 5%. Så, ja. Du kan se, tallet 5 er mindre end tallet 9. Så det vil så sige, at vi ikke kan afkaste vores nulhypotese, hvilket går ud på, at de alle sammen er ligeligt fordelt fremover. Så de er, ja. Jeg laver en thumbs up, det kan du ikke se, men det gør jeg. Yes, det var den manuelle.